Nu igen. Fatti. Hvad er der måske sket? Hvordan er jeg et her? Det her sted, det virker bekendt. Det var da underligt. Godt vejr. Det minder mig om... Det var en god dag. Kom nu. Endelig. Det ser ikke så godt ud. Bare de bliver gode venner igen. Hvad vil du have, jeg skal gøre? Jeg troede, jeg kan stole på dig. Du er min bedste veninde. Er du jo stadig. Selvfølgelig kan du stole på mig. Du er en dårlig veninde, ikke? Så gå. Jeg gider heller ikke snakke med dig mere. Vent! Hvad er der?
Lad nu være. Det var det hele startede. Hej. Hej, Justine. Isabella bliver begravet i dag kl. 12 i Ryge Kirke. Der er kaffe og kage hos os bagefter. Kom nu. Vel, vi ses på den anden side.